Kære politikere, hvad med en bæredygtig stofbrugerpolitik? Jeg hedder Gudrun Holk, jeg er sanger og arbejder med at lave musik, og så bor jeg på Vesterbro i København. Jeg arbejder også for Dugnad Vesterbro, og Dugnad Vesterbro er en netværksorganisation, der arbejder for bedre forhold for stofbrugere og gadens folk på Vesterbro. Og så vil vi gerne have en bæredygtig stofbrugerpolitik. I anledning af den danske kaffepausedag, som er en Fairtrade kaffepausedag, vil vi gerne invitere jer hernede i vores Café Dugnad for at diskutere bæredygtig stofbrugerpolitik med brugerne, dem som det hele handler om. Bæredygtighed på mange planer, det er nemlig det, vi gerne vil have ind i stofbrugerpolitikken. Så kom herned tirsdag den 20. oktober mellem kl. 13 og 18, drik en kop bæredygtig Fairtrade kaffe, og kom i dialog med brugerne, og også fra Dugnad. Vi glæder os til at se jer. Så hold en lille pause og gør en stor forskel. Hej.